mig Poul Erik Tindbæk, som er gåmakker for børnehavebørn. Da vi talte med ham sidste år, havde han et ønske om, at flere seniorer skulle gøre som ham. Men hvordan er det egentlig gået med den idé? Vi har mødt ham igen. Poul Erik Tindbæk, tak fordi vi måtte komme her i dag. Sidst vi snakkede med dig, der var vi også med ude, da du netop var ude og være gåmakker i den lokale børnehave. Jeg har taget et lille klip med. Du kan lige prøve at se med her. Ja. En lille hånd i en stor hånd. Når det er en babyskraldebil, det tror jeg da ikke. Så får vi lige et dyt. Ja, det er godt. Gå tur, ikke? Jeg vil gerne gå med dig også, så får man en lille hånd der i set. Det er så dejligt. De er rigtig glade for ham. Og så med tider, når man selv opsøger sin skæbne. Er det rigtigt? Ja, det er fint. Det jeg har fundet ud af, det er at gå tur. Det er det bedste. For det gør faktisk også, at vi for eksempel sidste uge, hvor der var sygdom inde på Grøn Stue, at så kunne de godt komme på tur alligevel. Poul Erik, hvordan er det at gense det her klip? Jamen, det er jo altid en stor glæde at være sammen med børn. Og det synes jeg jo er fantastisk, at man så har den mulighed, og at det er mere acceptabelt i dag, at generationer mødes uden for de familiære bånd. For i gamle dage, der var det familien, der sørgede for det. Nu er familierne splittet i de byer og i Europa, hvad ved jeg, sådan at der er brug for nogle nye generationsmøder. Og jeg er så heldig, at jeg skal altså bare lige gå over på den anden side af gaden. Der har vi så 16 børn, som møder mig med åbne arme, og jeg er glad for at se dem. Så det er til gensidig glæde, og børn kan jo ikke få nok af opmærksomhed. Men hvorfor egentlig vælge den, når vi sidder og kigger over nogle kæmpe bogrev? Du kunne sætte dig og læse en bog, se lidt fjernsyn, tage ud og spille noget golf. Altså hvorfor vælger du sådan en, som vi så her i klippet, en kold vintermorgen, og så stille dig op sammen med nogle børn? Altså, jeg tror, at de, der spiller golf, har stor glæde af at mødes med andre og få en god vandretur. Men jeg kunne forestille mig, at det blev normen og lige så attraktivt for seniorer at bruge en ganske lille del af deres tid til at give børn opmærksomhed. Det vokser de, og det er godt af, og man får selv så meget glæde af det. Så sæt det blev normen, det ville være fantastisk. Sidst vi snakkede med dig, der havde du også et ønske eller en form for plan, noget du gerne ville, og det har jeg selvfølgelig også lige fundet et klip af. Prøv lige at se mere igen. Der er opstået den der nye fase i livet mellem voksne og gamle, og hvor folk kan meget mere end gamle. Og det er også derfor, at man kan ikke bare læne sig tilbage og sige, nu skal du bare nyde dit auto. Men det kunne da være så fedt, hvis det bare vrimlede med seniorer, som banker på døren til børnehaven og siger, hallo, kan jeg blive gåmakker her? Så hvordan går det med den mission? I de små, selvorganiserede aktiviteter, som jeg har været en del af, det går det fra mund til mund. Så det tager lang tid. Det vil tage alt for mange år. Men jeg har da sådan en god eksempel, ikke også? Altså Allan, som jeg mødte 3-4 gange, og hver gang sagde, nu er det din tur, Allan, du skal med op. Jeg har så travlt. Men efter 3 gange, så er han, okay. Og da jeg så mødte ham 5 år senere, så siger han, ved du hvad, jeg er så glad for de børn, så jeg er bange for, at jeg ikke kan sige farvel til dem, og jeg bliver nødt til at tage med dem på efterskole. Altså, det siger lidt om, hvor stor glæde der egentlig ligger i det. Og vi har også fået fat i en af dem, der faktisk er vant at gå i det samme fodspor, som du er. Det er dig, Tine Thomsen. Kom indenfor. Tak for det. Og du er jo tilknyttet naturbørnehaven ude på Langenæs. Altså, hvad får du ud af at møde op nede i børnehaven? Jamen, nu har jeg jo lige lyttet på dig, Poul Erik, og jeg kan ikke lade være med at smile, fordi at det er fuldstændig det samme. Det er glæden, og den går begge veje. Altså, jeg kan bare fortælle her, for 2 gange siden jeg kommer hver torsdag, og jeg havde egentlig sagt farvel til mine drenge der, og så kommer den, og de er 3 år, kommer spændende tilbage, den ene, og giver mig et kram og siger, at jeg kan godt lide dig. Altså, det var jo nok til, dagen var reddet. Det er ubestridt højdepunktet for mig. Men hvorfor er der så ikke flere seniorer, der gør ligesom jer? Altså, Poul Erik, hvorfor får man ikke alle til det? Nu fortæller jeg om alle de gode ting, vi gør. Altså, hvorfor er det ikke alle, der bare springer ud i det? En af de barrierer, man tit støder på, og der forstår det godt, det er at sige, nu har du endelig fået den personlige uendelige frihed, skal du nu til at forpligte dig. Og det er jo ikke mere forpligtelse, end hvis du skal afsted en uge, 14 eller 3 uger, så er det. Men da jeg snakkede med Tine om det, så er hun faktisk det bedste svar på det. Så det synes jeg, hun skal komme med. For mig er det forpligtelsen i det. Altså det er det der relationsopbyggende arbejde, der gør genkendelsen, og det betyder virkelig noget. Men det betyder også noget for mig.
Det betyder ikke, jeg ved, at jeg betyder noget for de drenge og for stedet, men det betyder også noget for mig. Jeg bliver bare rigtig, rigtig glad af det. Det er så fuld af mening. Så det er ligesom, der er to sider i forpligtelse. Ikke? Det ene, det er det praktiske. Gud, skal jeg nu virkelig stå til rådighed hver onsdag? Nej, du skal bare stå til rådighed for den relation, du får til de andre mennesker. Og det er måske det vigtigste i livet, det er at have nogle stærke relationer til andre mennesker. Og hvorfor ikke til de kommende generationer, der har brug for det? Og hvad så nu, Poul Erik? Altså nu, Tine er jo så gået med på din vogn, men altså har du andre planer? Altså hvad er det næste skridt i det her? Vi er faktisk i gang med at starte et samarbejde på tværs af en række foreninger i Aarhus. Vi kalder det Senior Juniors, et Aarhus-samarbejde. Så alle de der lokalt organiserede aktiviteter og foreninger går sammen og satser på, hvordan kan vi med en større kommunikationsindsats få flere seniorer til at være der for juniorerne, fordi de får lige så meget igen, de seniorer. Så der skal lidt mere til en mund til mund, som bare kunne køre i de små lokale samfund. Og det tror jeg på lykkes, men vi er lige ikke på opstarten af det. Så du kommer igen om et halvt til et helt år, så... Ja, det må du gøre. Vi kunne så fingre på det går godt. Poul Erik og Tine, tak fordi I ville snakke med mig. Selv tak. Det var fint, Poul Erik. Ja, for helvede. Synes du